Jeg vil starte et lidt andet sted, nemlig med en af motivationerne for, hvorfor vi har lavet det her forskningsprojekt, eller forskningsprojekter om, med indsatser i danske dagtilbud. Der har nemlig været meget international forskning, der har peget på, at der er en sammenhæng mellem tidlige sprogkompetencer og senere færdigheder i skolen. Og nu har vi også fået et dansk studie, som kan være med til at belyse det. Vi har nemlig for rigtig mange år siden efterhånden indsamlet CDI-forældrerapporter fra børn, da de var mellem 8 og 36 måneder. Og for de børn, der på det tidspunkt der for cirka 10 år siden var mellem 16 og 30 måneder, der har vi set på, om der er en sammenhæng mellem, hvor mange ord man kan i det her tidsrum, den her meget tidlige tidspunkt af sprogudviklingen, og hvordan børnene klarer sig på læsetest i 6. klasse, det vil sige 10 år senere. Og det, jeg vil vise jer nu, det er korrelationer eller sammenhængen mellem det tidlige produktive ordforråd og læsetest på de tre forskellige måder, som man måler det på i de nationale test, nemlig sprogforståelse og afkodning og tekstforståelse. Og her kommer det så. Vi har inddelt resultaterne i tre forskellige aldersgrupper fra 16 til 20, 21 til 25 og 26 til 30. Og hvis nu der havde været stået plus 1, så havde der været en 100% sammenhæng, og hvis det havde været minus 1, så havde det aldrig nogensinde gået sammen. Og det I kan se, det er, at det ligger sådan cirka midt imellem, ikke? Så der er en sammenhæng på allerede fra 20 måneder på 13-16 op til 25%, hvilket kan omsættes sådan, at allerede fra børnene er så unge og har så lille et ordforråd, fordi når man er 16 måneder, så kan man stort set ikke sige noget nu. Så kan ordforrådets størrelse forklare mellem 13% og 25% af variationen i læsescore 10 år efter. Så det er faktisk meget, meget imponerende og peger på en af motivationerne for, hvorfor det er vigtigt at arbejde med, hvordan man kan styrke børns senere sproglige kompetencer. Faktisk var der også et andet interessant resultat. Fordi hvis man kiggede på de børn, der havde det 10% laveste ordforråd, så kunne man se, at størstedelen af dem, de scorede enten meget under middel eller under middel på de her læsetest 10 år efter. Så de børn, der havde et lavt ordforråd, de var meget mere udsat for at have problemer med læsning 10 år efter. Og det er vigtigt at vide, at det er faktisk det unikke bidrag af, hvor mange ord man kan, og ikke en effekt af socioøkonomiske vilkår, som man ellers ofte ser spiller sammen med ordforrådets størrelse. De hver især forudsiger de her to faktorer cirka den samme andel af 10 år efter. Så det er rigtig vigtigt, at børnenes sprog bliver stimuleret så tidligt som muligt. Og det, jeg så vil bruge tiden på i dag, det er at fortælle jer om to store studier, som vi lige har gennemført over de sidste 3-4 år sammen med en masse mennesker, som jeg kommer tilbage til om lidt. Og den måde, jeg vil strukturere tiden på, det er, at først så vil jeg gøre noget ud af at fortælle, hvad det egentlig er, der er anderledes i de her sprogindsatser i forhold til det, der typisk foregår i dagtilbud i Danmark. Derefter vil jeg snakke lidt om de forskningsspørgsmål, som vi specifikt adresserer i projekterne, og meget, meget kort om, hvordan vi har gjort det, altså designet i studierne. Så var det rigtig svært at udvælge resultater, der kan presses ind på 45 minutter. Så det, jeg har valgt at fokusere på, det er, hvordan ser det ud med hensyn til gennemførelsen af de her sprogindsatser? Altså, hvor langt kommer pædagogerne i programmerne? Hvad siger projektet omkring effekterne på børnenes sprogtilegnelse? Og til sidst, kan vi isolere nogle faktorer, der ser ud til at påvirke eller moderere, som man siger, i hvor høj grad sprogindsatserne bliver gennemført, og også effekterne for børnene. Og så til allersidst vil jeg runde af med, hvad vi kan bruge de her resultater til. I første omgang i hvert fald. Og jeg vil starte med at sige tusind tak til alle de mennesker, som har været med i det her projekt. Udover mig selv er der jo en lang række medforfattere, som I kan læse om i den her publikation, som ligger på en hjemmeside. Jeg vil også sige tak til Socialstyrelsen og Innovationsfonden og så videre, som har finansieret det her projekt. Gyldendal og Torgård og Telenor har ligeledes finansieret. Tak til alle de studerende, til UC VIA og til alle de kommuner, der har været med, og ikke mindst selvfølgelig til de pædagoger og forældre og børn, som har været direkte involveret i det. Ja, hvad er spil og far for sproget så?
Allerførst vil jeg lige sige, at det er de første store lodtrækningsforsøg af det, man kunne kalde for curriculumbaserede sprogindsatser, der er gennemført i en dansk pædagogisk kontekst. Hvad curriculum betyder, det kommer jeg lige tilbage til. Det er faktisk også det første store internationale studie, som er, hvad man kan kalde et næsten rent effectiveness study. Altså et studie, der er gennemført ikke bare under de almindelige hverdagsvilkår, som nu engang er i en børnehave, men også for alle de børn, der er i en børnehave. Altså ikke kun for socialt udsatte børn. Så der er meget, vi kan lære af de her studier, både i nationalt, men også internationalt perspektiv. Og det første af det kan vi trække ud nu. Det er faktisk mere end 14.000 børn, der har deltaget i de her studier, og 1.100 ikke børn, men pædagoger. Så hvad er det så, de her indsatser? De er som sagt curriculumbaseret, eller programbaseret, som man også kan kalde det. Og de er målrettet børn i dagtilbud, som er mellem 3 og 5 år. De understøtter både talesproglige kompetencer, men også læseforudsætninger som lydlig opmærksomhed, og de tager udgangspunkt i læse- og legeaktiviteter. Der er også en anden ting, som er anderledes i forhold til det, man typisk gør, nemlig at sprogindsatserne de bliver gennemført med små, faste børnegrupper. Så det er de samme i gennemsnit 5 børn, som en pædagog arbejder med hen over de her 20 uger. Og hver af pædagogerne har haft 2 børnegrupper, så der har været nok at se til. Hver uge så skal man gennemføre indsatserne i 2x30 minutter over de her 20 uger. Og det lyder af meget, men hvis man skulle prøve at omsætte det i forhold til den tid, som børn de tilbringer i dagtilbud i løbet af den samme periode, så svarer det faktisk kun til 2,5% af den tid, som børnene er i dagtilbud. Så det er noget, som man skal vende sig til at arbejde med, fordi det er anderledes, men det er faktisk ikke noget, som gør, at man ikke også kan gøre en hel masse andre ting samtidig med. Så det er et supplement til det, som man i øvrigt laver. Hvad er det så, vi tror på, som kan gøre noget godt for børns sprog i de her programmer? Det er det, vi også kalder for forandringsteorien bag programmerne. Her har vi gennemgået den litteratur, og ikke mindst kigget på nogle meta-analyser, der sådan har samlet op på, hvad forskning, som jo primært stadigvæk kommer fra USA, hvad de kan fortælle os om, hvad der ser ud til at være mest effektivt i forhold til at understøtte børns sprog i det her alderstrin. Og det, som litteraturen peger på, det er, at det at arbejde systematisk og eksplicit i dagtilbudene, det er det, der har den største effekt på børns sprog. Det fremgår blandt andet af en meta-analyse fra National Early Literacy Panel i 2008. Og hvad er det så? I virkeligheden så handler det hele om at skabe rige læringsmuligheder for børnene i interaktioner, der har høj kvalitet. Og i kendte aktiviteter, som man i forvejen laver i dagtilbud, men tilsat nogle nye elementer. Og det, der er helt særligt her så, og helt grundlæggende for de her indsatser, det er altså, at det er systematisk. Og med systematisk, der mener vi, at man understøtter nogle helt særlige læringsområder, som peger frem mod senere kompetencer også i skolen, og man gør det på en måde, så det afspejler, sådan som børn alt andet lige lærer nyt på, så man bygger ny viden, bygger på gammel viden, så målene bliver sværere og sværere hen over de her 20 uger. Og det er nemlig ikke bare områder, men faktisk helt konkrete mål inden for de områder, som der skal arbejdes med. Det eksplicitte, det handler om at gøre læringen tydelig for børnene. Analyser af de her studier, som har vist sig at være effektive, peger på, at det hjælper børnene at lære, hvis man ved, hvad man skal lære. Og hvis pædagogerne giver mange mod- og medeksempler, giver mange forklaringer, hvis de organiserer viden for børnene. Og den måde, vi har omsat det på i spil og fart på sproget, det er, at vi arbejder med faste læringsområder og faste mål hen over de her 20 uger. Men vi arbejder også med faste aktivitetsforløb, hvor der ligesom er et lille manuskript til hver af de her 40 aktivitetsforløb, som har til formål netop at hjælpe pædagogen med at organisere, med at tydeliggøre og organisere læringen for børnene. Så er der nogle andre grundlæggende ting, både vi kender fra teorien, men også fra rigtig mange studier, som ser ud til at have en positiv effekt på børns sprog. Og det er det her med at stilisere, understøtte, opbygge den måde, man bruger sproget på, sådan at børnene kan tage mest mulig læring ud af det.
Og også ser det ud som om, at børn får endnu mere ud af det, hvis man med udgangspunkt i det gamle Vygotsky-princip om zone for nærmeste udvikling, udfordrer børnene lige præcis der, hvor de er. Og der har vi adapteret et redskab fra Laurie Justice, som i øvrigt også har været en meget stor inspiration for de her sprogindsatser, fordi spil faktisk er en adaptation af Laurie's Read It Again-program. Til det har hun udviklet et redskab, som kaldes for læringsstien, som jeg kommer tilbage til lige om lidt, som netop er en måde at understøtte pædagogen i at udfordre børnene der, hvor de er. Enten ved at gøre det nemmere eller sværere. Og den sidste ting, som spiller en central rolle i forandringsteorien, det er evaluering. Og det gælder både evaluering af den måde, som sprogindsatserne gennemføres på. Altså man får et redskab til at kigge på, om man gjorde det, man troede, man gjorde, og om det forløb, som man gjorde. Men det handler også om løbende i indsatsen at kigge på, om børnene faktisk får det ud af sprogindsatsen, som man havde forventninger om. Det har vi implementeret i Spil og Far på sproget på to måder. Dels ved, at pædagogerne efter hver aktivitetsforløb har skulle udfylde nogle noter med nogle fastlagte spørgsmål til, hvordan det er gået med at gennemføre forløbet. Og derudover skulle pædagogerne også tre gange gennemføre nogle evalueringer af børnenes udbytte. Alt det her vil jeg nu illustrere. Allerførst lidt om hvad for nogle materialer og hvad for nogle aktiviteter, som de to indsatser tager udgangspunkt i. Og Spil, som jeg sagde lige før, var en adaptation af Read It Again. Det tager udgangspunkt i 10 kvalitetsbøger, som pædagogerne i kommunerne, som var med, har været med til at udvikle, eller udvælge. Og til dem er der lavet nogle supplerende aktiviteter. I Spil, der ligger alle de her aktivitetsforløb, de ligger på et iPad, hvor der så også ligger noget ekstra billedmateriale til. I Far på sproget, der er det i stedet for læseaktiviteter, der er det nogle forskellige legebaserede aktiviteter, hvor vi har udviklet sammen med de pædagoger, der var med i, som pilotdagtilbud, har vi udviklet nogle basisleje, som man kan bruge på forskellige måder, og en kuffert, hvor der var nogle forskellige materialer til, som man kunne bruge. Alt andet lige er de her to indsatser fuldstændig ens. Det er den samme forandringsteori, det er den samme opbygning rent omfangsmæssigt. Det eneste, der faktisk adskiller dem, det er de her ting her med, hvad for en situation, som det tager udgangspunkt i. Det er nemlig vigtigt i forhold til nogle af de spørgsmål, som vi har. Med hensyn til læringsområder, altså dem, som der bliver understøtt i Spil og Far på sproget, så har vi ikke udvalgt dem tilfældigt. Vi har kigget i litteraturen for at se, hvad er der mest evidens for, at det er vigtigt at understøtte, mens børnene er mellem 3 og 6 år. Både selvfølgelig i forhold til deres trivsel, mens de er i børnehaven, men også for, at indsatserne kan være med til at give børnene bedre muligheder for at hænge på i forhold til senere læsning. Vi har brugt National Early Literacy Panels meta-analyse og kigget på, hvad for nogle områder, der ser ud til at være mest vigtige for afkodning, læseforståelse og stavning. Det her det er de 5 områder, som dukkede op på en top 10-liste, altså de første 5 af dem. Bogstavkendskab, lydlig opmærksomhed, skriftsprogskoncepter, hurtig navngivning og talesproglige kompetencer. Og især kan man se, at det, der er relateret til det læseforudsætningsagtige, altså bogstavkundskab og skriftsprogskoncepter, de er de to eller områder, der forudsiger størst eller mest variation hos børns læsekompetencer i skolen, både med hensyn til afkodning, men faktisk også med hensyn til læseforståelse. Hvis man dykker lidt længere ned i den her med talesproglige kompetencer, så er det meget forskelligt, hvad der dukker op der, fordi det er jo meget præget af, hvad for nogle instrumenter man har brugt. Men ordforråd og forskellige varianter af noget med ordforråd er en af dem, der oftest dukker op. De områder, vi har valgt at arbejde med i Spil og Far på sproget, det er skriftsprogskoncepter. Børnene bliver introduceret til at arbejde med at forstå, at ord bærer betydning. Noget om læseretning, venstre, højre, op og ned, altså læseretning på dansk. Noget om ord for bøger, forfatter, forside, bogstaver osv. Og forskel på ord og bogstaver. Og det er lige præcis i den her rækkefølge, der var arbejdet med det, så man starter i den nemme ende, og så gradvist bliver det sværere. Der bliver arbejdet cirka 3-5 gange med hver af de mål, der er der. I ordforrådet, med hensyn til ordforrådet, som er det andet område,
Der starter man med mindre typiske ord, som for eksempel mat. Og så arbejder vi ellers med tre forskellige kategorier af ordforrådet, som er nogen, som man typisk ikke får arbejdet helt så målrettet med, og som også er vigtige murstensord i forhold til sproget generelt. Og det er ord for tid og rum, som yderst og først. Ord for følelser, som for eksempel juble. Og ord for tankeprocesser, som at beslutte. Lydlig opmærksomhed, der er det at kunne høre rim og rime selv. Opdele ord i mindre dele. Høre, om ord starter med samme lyd. Og så til sidst selv at kunne finde ud af, hvad for en lyd der er i ord. Og den sidste del, som vi har arbejdet med i Far på sproget spil, det er narrativer. Altså det at kunne fortælle historier, både fiktive og egne historier, og lære nogle koncepter for, hvad det vil sige med gode historier, med at kunne beskrive personer og omgivelser, og at historier er opbygget i en tidslig rækkefølge osv. Og til sidst at nå dertil, hvor man kan krydre historierne med følelser og tanker med hovedpersonerne. Det her er for at vise, hvordan målene helt konkret ser ud, bare for et enkelt lidt af domænerne, nemlig for ordforråd. Så der er de her seks mål, som der bliver arbejdet med 3-5 gange. Man starter i den ene ende, og så går man nedad, så man mod de 20 uger har været igennem alle de her seks områder her, eller mål. Nu vil jeg lige vise jer, det glemte jeg at sige, jeg vil lige vise jer et lille eksempel fra spil, hvor de har arbejdet med ordforråd. Er meget sjovere, siger store monster. Og så jubler han, da jeg lader ham vinde. Jubler. Så er man glad. Det betyder, at man er glad, nemlig. Har du prøvet at juble nogle gange, når du bliver rigtig glad nu, Anna? Nej. Hvad nu, hvis du vinder i et spil? Hvad gør man så? Og så kan man godt finde på at gøre sådan her måske. Så jubler man lidt, eller også man siger yes, så jubler man også. Hvordan gør du, når du jubler? Ja, yes. Siger du yes? Hvad gør du, Josefine? Jeg siger bingo. Bingo. Lukas, siger du noget, når du jubler? Bingo. Bingo. Thea, hvad siger du? Siger du ikke noget? Siger du bare. Bliver du bare glad så? Jeg siger også yes. Det var et rigtig godt eksempel det her på et vellykket måde at arbejde med ordforråd på. Det var både en varm og en rar situation, som understøtter den socioemotionelle udvikling, som jo er en høj og vigtig del af en god interaktion. Men hun var også rigtig god til at forklare, hvad jubler betyder. Hun var god til at inddrage alle børnene, så alle nåede at være med. Så det var det, der handlede om det systematiske og det eksplicite. Med hensyn til stilisering og differentiering, der har vi så udviklet det her redskab, eller retter, vi har lånt fra Laura, som har udviklet læringsstigen. Og læringsstigen tager udgangspunkt i de helt almindelige sprogunderstøttende strategier, som vi kender fra mange andre steder. De er bare målrettet, sådan at de kan bruges til enten at gøre det mere udfordrende for det barn, som allerede er fuldt med på det niveau, som aktivitetsforløbene er lavet på, eller de er lavet til at give mere støtte, enten når man skal introducere noget nyt, eller til et barn, som har brug for noget mere hjælp. De er meget genkendelige for alle. Udfordringen er at for eksempel bede barnet om at generalisere til andre kontekster, eller at forudsige, hvad der sker med monstrene næste gang, eller at argumentere for, hvorfor man mener noget bestemt. Og modsat er hjælpes ad at begrænse valg og give svaret, alle sammen muligheder, hvor man kan få et barn på banen, som måske ikke siger noget, ved at gøre det sammen med barnet på den ene eller den anden måde, eller i hvert fald gøre det lettere. Så nu har jeg valgt et eksempel på en video, hvor det faktisk ikke er at hjælpe et enkelt barn, men hvor pædagogen bruger det i forbindelse med at introducere noget nyt. Og så kommer det sidste bogstav med. Det er et rigtig langt ord, fordi der er mange bogstaver. Er det et langt eller kort ord? Langt.
skal vi til? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Hun startede med at give svaret selv, og der var der ingen, der har nogen problemer med at være med. Så det bliver også en sjov og en engagerende aktivitet og oplevelse for de børn, som skal lære noget nyt. Det er det, der er filosofien bagved i hvert fald. Så nævnte jeg, at vi har lavet de her aktivitetsforløb. Det her det er fra spil, men det ser i princippet lige sådan ud for Far på Sporet, bortset fra, at det ikke ligger på en iPad. Alle forløb på spil ligger på en iPad, så man kan slide frem og tilbage. Hvert aktivitetsforløb er med til at understøtte, eller de her planer kan man kalde det for, ikke? De er med til at understøtte det her med det systematiske og eksplicite for pædagogen. Så det tydeliggør, hvad for nogle læringsområder, som der skal arbejdes med, hvad for nogle mål, hvad for nogle materialer, også hvis der er nogle supplerende aktiviteter. Og så er der nogle modelsætninger, som har det formål, at det kan hjælpe pædagogen med at give et sprog for, hvordan man kan organisere den her viden for børnene, som vi ved fra forskning, primært fra USA, ser ud til at virke. Og fra spil, der, eller fra iPad'en her, der kan man også bruge den her læringsstige, så hvis man trykker på den der lille fyr der, så kan man køre ham op og ned af stigen, og så popper der op nogle helt konkrete eksempler på, hvis det for eksempel, som det er i det her tilfælde, handler om at understøtte ordene glemme og huske, så er der eksempler på, hvordan man kan bruge generalisere eller argumentere eller så videre strategien lige præcis til det her konkrete forløb. Og til sidst, der er der de her sprogudviklingsskemaer, som der skal udfyldes 3 gange, som spørger helt konkret ind til de mål, som der bliver arbejdet med. Og pædagogen skal vurdere, om barnet aldrig viser den pågældende eller kun sjældent, altså har tilegnet sig målet, om det nogle gange gør det, men har brug for meget hjælp, eller om barnet allerede systematisk kan den her selv. Og formålet er ikke at vurdere børnene. Formålet er at give input til pædagogen om barnet reagerer. Simpelthen er på den her indsats, eller om der måske skal gøres noget andet. De bliver ikke brugt på andre måder i studiet ellers. Ja, det var lidt om indsatserne. Og nu til de spørgsmål, som vi arbejder med i projektet, eller arbejder med. Ej, jeg kan godt sige arbejder, fordi der er stadigvæk rigtig mange ting, som vi ikke er nået til bunds med. Fælles for Far på Sporet og Spil, der er der de her overordnede spørgsmål. Som jeg også allerede har antydet, ikke, så er vi er et hovedformål at undersøge, om de her curriculumbaserede, altså systematiske, eksplicite indsatser, fungerer de også i en dansk pædagogisk kontekst. Det er ikke sikkert, at de gør det. De er udviklet i et andet pædagogisk system. Det er det ene ting, vi gerne vil finde ud af. Men samtidig har vi taget den der internationale forskning op på et andet niveau, fordi næsten eller en meget, meget stor del af de studier, der er lavet, er såkaldte efficacy-studier. Det vil sige studier, hvor der er givet særlig støtte til dem, der gennemfører den, eller også, at de faktisk kun gennemføres med socialt udsatte børn. Og det resulterer i, at vi faktisk ikke ved særlig meget om, i hvilken grad man kan forvente, at det betyder noget for alle børn i en børnehave, hvis man implementerer det. Og det er nemlig det næste spørgsmål. Virker det for alle børn? Kan man gøre noget for alle børn i danske dagtilbud, hvis man bruger de her sprogindsatser? Fordi det er effektivitetsstudier, hvor der altså ikke har været nogen hjælp til pædagogerne. De har kun fået 2 dages træning, og de har skulle gennemføre mindst 2 grupper, det vil sige 4 aktivitetsforløb per uge. På grund af de vilkår er det meget forudsigeligt, at ikke alle pædagoger når i bund, og derfor er det vigtigt at finde ud af, om det betyder noget for børnene overhovedet, at man får mange aktivitetsforløb. Er det nok at komme halvdelen af vejen, eller er det ikke? Og derudover er vi også interesseret i, hvad det er for nogle faktorer, som måske påvirker, hvor langt børnene kommer, eller hvor langt de voksne kommer, og hvad det betyder for børnene. Men derudover har vi så designet de 2 projekter på en lidt forskellig måde. Spil er altså det her med læseaktiviteter. Og alle pædagoger får som sagt 2 dages træning. Men i spil har vi stillet os selv et spørgsmål. Betyder det, giver det en øget effekt for børnene, hvis pædagogerne ud over at arbejde med børnene i de her 40 aktivitetsforløb, får yderligere 2 dages træning, hvor de bliver særlig træning i at blive gode til at differentiere indsatsen over for børnene. Altså de har fået en masse videotræning i at genkende læringsstigen og hvordan man kan bruge den i forskellige sammenhænge. Og derudover har de også fået en profil af børnenes sproglige udgangspunkt.
Og altså hovedspørgsmålet her, det er, hjælper det pædagogerne sådan, at børnene får mere ud af det, hvis de får den her ekstra træning? En anden ting, som heller ikke rigtig er blevet undersøgt i USA, det er, hvad sker der egentlig, hvis man parallelt med at lave den her indsats som spil, også giver alle forældre i børnehaven bøger med hjem? Og det er anderledes end eksisterende studier, netop fordi det inkluderer alle børn i børnehaven, altså også de børn, som klarer sig rigtig godt på forhånd. Så det er altså ikke kun udsatte børn, men alle børn. Forældrene har fået de samme 10 bøger med hjem. Vi har købt mange tusind bøger. Der blev også udviklet nogle aktivitetsforløb, som mindede om dem, der blev lavet i børnehaven, men var lidt simplere. Og det skulle forældrene så gøre parallelt med pædagogerne. Og spørgsmålet er selvfølgelig, har de børn fået en ekstra effekt af, at både dagtilbud og forældre har lavet noget? I Fart for Sproget, der helt grundlæggende set, kommer vi jo til at stille et spørgsmål om, hvad aktiviteten, typen af aktiviteten, egentlig betyder for børnenes udbytte. Fordi vi her sammenligner legebaserede indsatser med læsning. En anden ting, vi også kigger på i Fart for Sproget, det er, er det en fordel med de her små børnegrupper i forhold til store, helt sammen eller samlingsaktivitetsagtige aktiviteter. Og den sidste ting, vi gør, som har vist sig at være et meget, meget interessant spørgsmål, det er, der er ikke så mange, der har kigget på, hvad det egentlig er for nogle komponenter i curriculumbaseret tilgang, som faktisk understøtter børnenes sprog. Fordi de meget typisk består af mange ting på én gang. Det vil sige både særlige læringsområder og mål. De består af aktivitetsplaner, der skal følges. Og så er der ofte også lavet nogle fastlagte aktiviteter. Men det vi har gjort i den, som vi nu kalder for Far på Sproget Åben, det er, vi har givet dem træning i og bedt dem om at arbejde med de samme læringsområder, de samme mål, i det samme omfang, men pædagogerne skulle selv udvælge aktiviteterne. Fordi der kan være mange fordele i, at det ikke er noget, der er fastlagt på forhånd, fordi pædagogerne kender børnene, de ved, hvad de er optaget af på forhånd, og det giver også en større fleksibilitet i forhold til at indarbejde det i de indsatser, der i øvrigt foregår i dagtilbuddet. Så det var det var det sidste spørgsmål, som jeg kiggede på der. Og som sagt, at det er lodtrækningsforsøg, hvor der i hver af projekterne er en kontrolgruppe, så vi er sikre på, at den mulige forbedring, der sker hos børnene, at den ikke er tilfældig, men skyldes indsatserne. Netop for, at man kan være sikker på, at det kan lykkes, at man kan tolke eventuelle forbedringer til indsatserne, så er det rigtig vigtigt, at der ikke er nogen systematiske forskelle mellem børnene i indsatsgrupperne og børnene i kontrolgruppen. Og det var der heller ikke, inden vi startede. Det vil sige, at de lignede hinanden på alle de parametre, vi kiggede på. Det handlede både om nogle dagtilbudsrelaterede ting, pædagogernes baggrund og i forhold til forældrenes baggrund. Så de ligner hinanden, alle de her grupper, så vi kan godt tolke eventuelle forøgede score hos børnene, som at det skyldes eftermålingen, eller skyldes indsatserne. Og måden, som vi måler effekterne på, det er simpelthen ved at bruge et sprogvurderingsmateriale før og efter indsatsen og se, om der er nogen forskel. Men derudover har vi indsamlet rigtig mange spørgeskemaer omkring noget som implementering, noget om viden, noget om holdninger blandt pædagogerne. Vi har også indsamlet en masse viden fra forældrene omkring hjemmelæringsmiljøet, så vi har mange forskellige muligheder for at finde ud af, om der er nogle faktorer, der påvirker børnenes udbytte. Og sidst, men ikke mindst, skulle pædagogerne også lave videooptagelser af gennemførte forløb, så vi kan kigge på kvaliteten af implementeringen af indsatserne for at se, om det har nogen betydning. Og vi har brugt til at måle effekterne, har vi brugt en lettere revideret version af det, der er nationale sprogvurderingsmateriale, som vi har udviklet for ministeriet. Og vi har de her forskellige dimensioner med. Vi har inddelt dem i et førskriftområde. Det er en deltest, der handler om at skelne sproglyde, om rim, om at kunne dele ord op i andre ord, eller stavelser, eller lyde, og så bogstavkundskab. Og så har vi to deltest, ordforråd og sprogforståelse, og så et spørgeskema omkring kommunikative kompetencer. Og ordforrådsdelen, den er nyudviklet til det her projekt. Og det er en test, der fuldstændig ligner EVT2, altså sådan en produktiv ordforrådstest. Måleinstrumentet, det er dog ikke fuldstændig perfekt. Det betyder, at det er nok en meget konservativ vurdering, der kommer ud af de her studier her, fordi at vi var faktisk ikke i stand til at måle udviklingen hos alle børn.
fordi nogle børn de var bare for gode allerede da vi startede på grund af lofteffekter. Og især var det en virkelig, virkelig dårlig beslutning at vælge at tage skælden af sproglyd med for de treårige, fordi at alle børn de kan den jo til at begynde med. Det er jo faktisk sådan en kriteriebaseret test, så det var ikke en god idé. Så det skal I også lige have med i jeres overvejelser. Og så skal I også have med, at vi faktisk ikke er i stand til at måle effekten på alle områder. Fordi vi har ikke nogen narrativ test i Danmark, vi kan bruge. Vi havde på det her tidspunkt faktisk heller ikke nogen test af skriftsprogskoncepter. Så de to områder kan vi ikke måle direkte. Så der må vi mere kigge på spillover-effekter på de andre deltest her. Okay, så er vi nået til resultaterne. Måske lige se, hvad klokken er ved. Ja. Med hensyn til gennemførelsen af indsatserne, der er spørgsmålet altså, hvor langt kom pædagogerne i indsatsen. Og der har vi brugt de her aktivitetsnoter, som man skulle udfylde. Det var rigtig smart i spil, som er det eksempel, jeg vil give her. Fordi der kunne man ikke komme videre i sprogindsatsen, medmindre man havde udfyldt de her aktivitetsnoter. Så det er nogle rigtig gode data, vi har der. Og den her tabel, den viser tre forskellige ting. Hvis vi kigger på den grå bar først, så viser den, hvor mange aktivitetsforløb pædagogerne i gennemsnit nåede ud af de 40. Så gennemsnittet er mellem 28 og 33, afhængig af, hvad det var for en sprogindsats. Så cirka 75% af aktivitetsforløbene nåede pædagogerne i gennemsnit og nåede de igennem. Men der er meget stor variation, kan I se. Hvis man kigger på de 10% af pædagogerne, der nåede færrest forløb, så nåede de et sted mellem 13 og 18 aktivitetsforløb. Det vil sige under halvdelen af, hvad de andre nåede. Mens dem, der nåede alle sammen, de nåede helt til vejs ende. Men børn de er jo ikke i dagtilbud hele tiden. Så det ser lidt anderledes ud, når man kigger på, hvor mange aktivitetsforløb det enkelte barn var i. Faktisk svinder det omkring 20%. Sådan at et barn i gennemsnit er med mellem 23 og 28 aktivitetsforløb, og det svarer cirka til 12 timers indsats, mellem 10 og 12, afhængig af om det er spil eller far på sproget. Far på sproget viser nøjagtigt det samme, bortset fra at man kommer lidt længere i de store grupper. Så når I nu skal se effekterne, som kommer nu, så skal I altså tænke på, at det er på basis af, at der er en pædagog, der har siddet sammen med nogle børn i cirka 12 timer. Det er det, der er baseret på. Det var, kan man sige, kvantiteten. Med hensyn til kvaliteten, der ser det meget fint ud, uanset om vi kigger på pædagogernes egen rapportering, eller vi bruger vores videooptagelser, så er det sådan, at i 80% af tilfældene, der gennemfører pædagogen det, som var intentionen med aktivitetsforløbene. Når det kommer til læringsmålene, så er det ikke helt så ofte, de bliver adresseret som det, vi gerne vil have. Og det bliver også adresseret lidt oftere i spil, end det gør i far på sproget. Og det er måske værd at tage med. Og med hensyn til brugen af læringsstigen, så var det ikke så meget, som vi havde forestillet os. Hvis man tager det i gennemsnit på alle aktivitetsforløb, så er for spil er det 16 strategier, der er blevet brugt over de 40 forløb. Og det er i gennemsnit 12 for far på sproget. Så lidt mere i spil end i far på sproget, men ikke så meget. Men der er meget, meget stor variation, så der er nogen, der aldrig bruger det, og der er nogen, der bruger det meget. Okay, så kommer effekterne så. Så det, vi altså gerne vil måle, det er, ud over den normale udvikling, som børn de selvfølgelig gennemløber på et halvt år, det er det, der er mellem før og efter måling, er der noget ekstra læring, som kan skyldes de her indsatser. Så i første omgang, der har jeg lige plottet scoren, både i kontrolgruppen, som I kan se til venstre i begge projekter, og så i de tre indsatsgrupper for hver af projekterne. Ikke? Og det, man alt andet lige kan se, at for førskrift, det der handler om lydig opmærksomhed, bogstavkundskab osv., der er der en klar effekt af at have været med i de her studier. Jeg vender tilbage til, hvor meget det er lige om lidt. Hvis man kigger på talesprog og bare sammenligner scoren i kontrolgruppen og i spil og i de forskellige indsatsgrupper, så ser det noget mere rodet ud, og det ser faktisk ikke særlig lovende ud overhovedet, når man kigger på far på sproget hernede med talesprog, hvor I kan se, at det faktisk er lavere for børnenes score for stor og lille er lavere i far på sproget programmerne. Men det er lidt svært at se på sådan nogle tal her, så det man typisk gør, det er, at man omregner det til det, man kalder for effektstørrelser. Og det er det, som de her grafer viser nu.
Sige, den nederste linje hernede, det er nul-effekten, kan man sige. Og hvis barerne går op over 0, så, og det vil sige, at det er altså kontrolgruppens niveau. Hvis søjlerne går over 0, så er der en positiv effekt. Hvis de går ned under 0, så er der en negativ effekt. Og stjernerne betyder, eller indikerer, om det er statistisk signifikant, den der forskel, der er. Og det, man kan se, det er, at i alle tilfældene, så går søjlerne opad. Det vil sige, at børnene i spil, de har en højere score end kontrolgruppen, uanset hvad for en indsats, vi taler om. Men den er kun statistisk signifikant for førskrift og for den samlede score. Det, man også kan se, det er, at det ser ikke ud, som om der er den store effekt af at have givet spil plus professionel udvikling. Den er lidt højere, nominelt lidt højere, men der er faktisk ikke nogen statistisk forskel mellem de to. Hvis man kigger på spil hjem, så ser det faktisk ud, som om at det har været dårligere for børnene, at forældrene også har lavet aktiviteter derhjemme. Ikke? Det må ikke tolkes sådan, at vi tror, at det er en dårlig idé at inddrage forældre, men det kan muligvis godt tolkes på den måde, eller vi har faktisk ikke andre måder at tolke det på lige nu, end at det er nok ikke en god idé at bruge ressourcerne på at give alle børn bøger med hjem på den måde, som vi har gjort her. I hvert fald kan man se, at der er systematisk lavere effektstørrelser for de børn, som også har fået bøger med hjem. Vi ved ikke hvorfor, fordi der har vi ikke kunne, vores undersøgelser er ikke designet, så vi kan sige det præcist. Men der var nogle pædagoger, der er kommet med noget anekdotisk viden, som peger på, at især de børn, som i forvejen fik læst meget hjemme, de endte med at blive dødtræt af bøgerne simpelthen, fordi de fik læst den både 2 gange om ugen i dagtilbud og rigtig mange gange hjemme, så det til sidst blev kedeligt simpelthen at være med. Så. Men en anden mulighed er selvfølgelig også, at de forældre, eller de børn, der virkelig havde brug for, at deres forældre læste, faktisk ikke noget til det alligevel, fordi de ikke fik nogen træning, forældrene, overhovedet. De fik bare bøgerne i hånden og nogle skrevne vej. Hvad betyder de her effektstørrelser så, som ligger i nabolaget sådan, mellem 0,2 og 0,3? Vi har prøvet at omsætte det til måneders læring i stedet for. Og på førskrift svarer det til, at inden for den her 6 måneders periode, der har børnene fået 2,8 måneders ekstra læring, eller 8,8 måneders læring på en 6 måneders periode. Og det svarer faktisk til 50% mere læring målt på de her sproginstrumenter. Så selvom det ikke umiddelbart lyder meget, så er det faktisk noget, som kan have en reel betydning for børns liv. Hvis vi går over til far på sproget og kigger på dem, så kan I se, at nu er der så desværre nogle barer, der går nedad. Det er ikke godt, men der er ikke nogen stjerner, så det vil sige, at det er heller ikke statistisk, så det er altså en eller anden form for tilfældig variation, men man kan godt tolke det sådan, at det er i hvert fald ikke, der er ikke nogen positiv trend at hente der overhovedet. Det er den ene ting, man kan se, men med hensyn til ordforrådet. På førskrift derimod, effektstørrelserne er lidt lavere, men der er ikke nogen særlig, men der er ikke nogen forskel til spil og far på sproget så. Til gengæld kan man se, at far på sproget og at far på sproget åbent, det giver den helt store effekt for børnene. Så der er meget stor effekt for ordforrådet og for førskriftlige færdigheder på far på sproget åben. Så den udkonkurrerer alle de andre sprogindsatser. Og far på sproget åben var altså den, hvor man arbejdede med de samme læringsmål, men hvor pædagogerne selv lavede aktiviteterne. Nu speeder jeg lidt op, og det svarer så til 3,4 måneders ekstra læring, altså næsten 60% ekstra læring, og cirka det samme også for ordforrådet, hvis man bare kigger på den. Det interessante var, at det spørgsmål er vi jo nødt til at stille os selv. Lavede de faktisk det, de skulle, far på sproget, åben pædagogerne, eller var det noget helt andet, der gjorde det? Og ved at kigge på deres videooptagelser, kunne vi se, at de arbejdede med interventionen, sådan som vi gerne ville have det, og de faktisk lavede aktiviteter, som lignede spil rigtig meget, når de fik det frie valg. Varierer effekten så for børnegrupperne? Det vil sige, for alle børn lige meget ud af det. Og i det store hele er svaret ja, fordi I ser, der er meget få plusser heroppe, som viser, at der er nogle andre resultater. Det eneste, vi kan se, det er, at der er børn med en lavere score, altså dem, der havde dårligere sproglige kompetencer, inden de gik i gang, fik mere ud af spil, og er i far på sproget åben, og faktisk også de andre far på sproget konditioner, der er de børn, der er ældre, får lidt mere ud af det. Men ellers er der ingen signifikant variation med hensyn til udbytte, afhængig af køn, mors uddannelse osv. Og det er en anden måde at sige det på, det er altså, at vi har ikke nogen evidens for, at det ikke skulle virke for nogen børnegrupper. Altså, alle kan få noget ud af det. Der var dog i spil tegn på lidt lavere udbytte for spilbørnene, og det kommer jeg tilbage til. Ikke dansk baggrund i spil.
Så er det også rigtig vigtigt at finde ud af, om det betyder noget, om børnene de er meget eller lidt med i spil. Vi så jo, at der var meget stor variation i, hvor langt pædagogerne kom. Og det korte svar det er, at ja, det betyder noget. Jo mere man er med i spil især, men også bare på sproget, jo mere får man ud af det. Og mere og meget interessant er det, at børn med ikke-dansk baggrund, de ser ud til at få endnu mere ud af at deltage i interventionerne i forhold til børn med dansk baggrund. Så jo, de får mere ud af flere timer. Og det er virkelig interessant, men det er også lidt problematisk i forhold til en anden observation, vi kunne gøre. Nemlig, der er en helt systematisk tendens til, at i børnegrupper, hvor der er rigtig mange tosprogede, der kommer pædagogerne ikke lige så langt. Så der er altså en udfordring, som det er vigtigt at være opmærksom på. Og netop fordi eksponering betyder noget, altså hvor meget man er med i indsatserne, så kan det også godt være, at der er et større potentiale i at understøtte børns sprog med indsatserne, når de engang kan blive gennemført i praksis. Nu vil jeg lige gøre det her også igen lidt hurtigt, fordi der er ikke så meget at sige. Der var nogle ting, der så ud til at påvirke. Nogle få ting, ud af de mange, vi spurgte om, var der nogle få ting, som påvirkede positivt, hvor langt pædagogerne nåede. Det ene var, at man havde en høj kvalitet i den pædagogiske praksis på forhånd. Det målte vi med et instrument, som vi kalder for KLAS. Og de pædagoger, der generelt scorede højere på KLAS, de kom også længere. Det er ikke så overraskende, at man kom længere, hvis man godt kunne lide programmet. Og det pegede også på, at hvis man havde et godt samarbejdsklima i dagtilbuddet, så kom man også langt. Og begge de to ting, det peger selvfølgelig på, at omstillingsparathed, altså det at have lyst til at arbejde med noget nyt, men også det at kunne gøre det i et fagligt udviklingsfællesskab, betyder noget for, hvordan man kan arbejde med sådan noget. Der var ingen faktorer, der direkte modererede effekten af børnenes udbytte. Så uanset hvordan alting var i dagtilbuddet på forhånd, så fik børnene lige meget ud af det. Men der var nogle tendenser. Så der, hvor pædagogerne havde en lavere uddannelse, der, hvor lederen havde en begrænset ledelseserfaring, der, hvor de havde en lavere pædagogisk kvalitet i deres eksisterende praksis, og der, hvor de selv oplevede, at de ikke vidste nok om udvikling og nye metoder, der var der en nominelt højere effektstørrelse hos børnene. Det vil sige, at de børn fik altså mere ud af det, end i øvrigt i dagtilbud. Så er jeg nået dertil, hvor jeg skal runde af. Hurtigt, kan jeg se. Så hvad kan vi bruge det her til? Det er jo de første resultater, det vil jeg godt lige understrege igen. Og det er også korttidsresultater, så vi ved ikke noget om, hvordan det virker på lang sigt. Men det er alligevel nogle lovende resultater i forhold til, at man især med spil og far på sporet åben, kan bringe ekstra læring ind i dagtilbud ved at arbejde på en systematisk og eksplicit måde. Især ser det ud som om, at læseaktiviteter og hvad der hører dertil, er særlig gavnligt. Så ja, er svaret. Curriculumbaserede indsatser, de virker altså også i en dansk pædagogisk kontekst, også selvom der kun er blevet gennemført 75% af dem, men jo mere, jo bedre, så vi også. Og så synes vi også, at det er super interessant, at det viser, at sådan et åbent curriculum måske er mere effektivt end et mere fast curriculum, fordi man på den måde bliver i stand til at udnytte den pædagogiske viden, erfaring, kendskab til børnene, som pædagogerne har i forvejen. Der kan være mange årsager til, at det virker bedre, at det er nemmere at tilpasse til eksisterende praksis, at man kan udnytte den nysgerrighed, der er hos børnene, men det kan også være, at det virker mere motiverende. Vi har med alle de spørgsmål, vi har stillet pædagogerne, med alle de ting, vi har kigget på i hjemmemiljøet, kan vi ikke finde nogen faktorer, der peger på en forskel. Men der er jo en, som vi håber, vi kan blive klogere på en gang. Ikke desto mindre, det at det er det åbne curriculum, der virker bedst, det peger på, at det er det systematiske og eksplicite, der er det mest virksomme. Altså det at arbejde med nogle faste mål over en periode i faste børnegrupper. Kvaliteten kan vi ikke sige så meget om. Der var ikke den store forskel i forhold til differentiering og stilisering, og vi kan ikke måle det på den måde, vi har gjort. Så det vil også være super vigtigt at komme tættere på. Alle får noget ud af det, og jo mere man får, jo bedre. Så vil jeg bare til allersidst sige, at det hele det ligger på en hjemmeside. Spil og far på sproget, forandringsteorien, redskaberne, manualerne, appen, det hele det ligger der til jeres brug. Og så håber jeg, at vi i fællesskab på et tidspunkt kan komme til at arbejde videre med at forstå det. Og når I nu ser min slide, så kan I se om alt det, vi har brug for at vide også. Der er masser af spørgsmål, vi skal tage fat på, men det kan jeg ikke nå, så nu vil jeg bare sige tak for opmærksomheden.